til Godmorgen Danmark, hvor vi nu skal til en historie, en dramatisk historie, der har skabt overskrifter verden over. Ja, for den britiske mand Henry Worsley, han måtte i søndags altså desværre omkomme, fordi han var på vej over Antarktis på ski. Han ville krydse Antarktis alene på ski, men det lykkedes altså ikke for ham, og knap 50 km fra sit mål, ja, der måtte han altså opgive og ringe efter hjælp. Ja, og han blev så hentet, han blev akut indlagt på hospitalet, og lægerne de måtte så desværre opgive at redde den 55-årige eventyr på et hospital i Chile, hvor han så søndag døde af alvorlig udmattelse med komplet organsvigt og buhindebetændelse. Ja, og vi kan lige prøve at høre, hvordan det lød, da Henry Worsley han altså gav lyd fra Antarktis med det, som skulle blive hans sidste ord. My journey is at an end. I have run out of time, physical endurance, and a simple sheer inability to slide one ski in front of the other, to cover the distance required to reach my goal. My summit was just out of reach. Ja, på det her tidspunkt ved Henry Worsley selvfølgelig ikke, at det her skal blive hans sidste år. Han tror bare, at han bliver nødt til at opgive sit eventyr, sin færd over Antarktis, men han ender jo altså med at dø af det. Og du har været på næsten samme tur, Gregers Gjersø. Godmorgen og velkommen. Tak. Du er eventyr, du er tidligere luftkaptajn, og tilbage i 2000 og 2001, der krydsede du faktisk sammen med din ven Christian Jos Antarktis en rejse på 1200 kilometer. Det var sådan nærmest overmenneskelig hård tur på 56 dage, hvor I altså som de første danskere gik fra kysten til den geografiske sydpol på ski, så du kender altså de her ekstreme vejrforhold. Henry Worsleys plan gik jo ud på at tilbagelægge 1770 km helt alene på ski tværs over Antarktis. Så vi kan lige prøve at se ruten her. Var det en dumdristig ekspedition i udgangspunktet? Jeg mener ikke, det er en dumdristig ekspedition, hvis du har gjort dig de rigtige forberedelser. Og han havde jo to tidligere ekspeditioner i bagagen, så jeg mener, han var godt forberedt. Så jeg mener ikke, det er en dumdristig ekspedition. Og nu siger du selv dermed, at han havde jo altså været på ekspeditioner tidligere. Han var specialuddannet britisk specialstyrke, eller hvad hedder det, han har været de britiske specialstyrker. Han var i usædvanlig god form. Hvordan kan så veltrænet en mand, så veluddannet en mand og så veltrænet en krop alligevel ende med at give op? Sådan en ekspedition er utrolig hård. Hver dag det samme rutiner. Du står op, går på ski 10-12 timer hver dag. I temperaturer ned til 30-40 minusgrader, eller under 40 endda også. Det er et utroligt hårdt slid for kroppen. Gør det hver eneste dag. Du har måske kun en hviledag hver 14. dag. Gør det over 70 dage, som han gjorde. Det er en, altså, kroppen bliver fuldstændig udslidt. Og jeg kan levende sætte mig ind i hans situation. Fordi jeg oplevede selv noget af det samme på vores ekspedition i den sidste del af ekspeditionen. Men kan du ikke prøve at forklare, hvad er det, der sker med ens krop, når den er udsat for så alvorlige strabasser, som den er på sådan en ekspedition her, og så, altså, så voldsomme kuldegrader, som du selv siger, er måske mindre end 40 minusgrader? Ja, altså i udgangspunktet er du er nødt til at tage på inden ekspeditionen. Du forbrænder cirka det, der svarer til et maratonløb om dagen, når du skal trække sådan 120 kilos pulk. Det er cirka 8.000 kalorier? Ja, cirka 8.000 kalorier om dagen. Men maden, som kun er 1 kilo, tilfører cirka 5-6.000 kalorier om dagen. Det vil sige, der er et minus på 2.000 kalorier om dagen, så du går ned i vægt hele vejen. Alene det, at du ikke får nok mad, er hårdt for kroppen. At du kan simpelthen ikke nå at optage ligegyldigt, hvad du gør, den mængde energi, som du forbrænder på sådan en ekspedition? Nej, og du kan heller ikke have det med, fordi det bliver for tungt at have 8.000 kalorier mere om dagen. Det er den ene ting. Den anden ting er, at kulden af det her slid, at du kun får en hviledag hver 14. dag. Alle, der har prøvet at lave hård sport, hvis ikke du giver din krop hvile, så vil du bare miste energi, og som kroppen bliver udslidt efter sådan et slid der. Og det er jo selvfølgelig også endnu hårdere, hvis man så kun er én afsted. I valgte jo så at tage to afsted. Hvad er forskellen at være afsted på sådan en ekspedition, at være én som Henry Worsley var, og så to som du og Christian var?
at have en, altså Christian og jeg supplerer hinanden super. Vi bliver godt nok meget, meget uvenner halvvejs. Det er faktisk, vi har kommet op og slås. Ja, vi har kommet op og slås. Det lykkedes os at vende det og komme i mål. Er det også fordi presset er så ekstremt stort? Altså, man kommer jo så langt ud i de yderste kroge af ens personlighed, fordi du er så fysisk og psykisk presset på sådan en tur der. Og der kommer alt frem. Vi brugte humoren, Christian. Jeg havde en god måde at løse de her konflikter på, og vi sagde også til hinanden, okay, vi skal igennem det her. Vi er kriset imellem hinanden nu her, men vi tænkte, okay, nu fra nu af, så starter vi dagen med at give hinanden et kram. Mm. Og vi sluttede dagen med et kram, og vi fik at arbejde os ud af de her problemer. Så det at være to på en ekspedition og have hinanden, er utrolig vigtigt. Men jeg ved også, at Henry Worsley, han var interesseret i at lave hans ekspedition alene. Han havde jo lavet to ekspeditioner før, hvor han gik med andre ekspeditionsdeltagere, men han ville gerne lave en ekspedition alene. Og der kommer så et andet moment ind i, at arbejde mentalt med sig selv på sådan en lang ekspedition, når man er alene. Og den del vil han gerne prøve. Og det var så måske det, der i realiteten endte med at koste ham livet. I havde al jeres oppakning med, det havde Henry Worsley også. Ja. Det var flere hundrede kilo. Ja. Og det betyder selvfølgelig også noget for en ekspedition, at man skal fragte alt det med på ski i de her ekstreme kuldegrader. Og hvis vi tager kulden, nu har du lidt været inde på det tidligere, altså hvad er det for nogle udfordringer, kulden giver, fordi jeg ved, at du ligesom har en skillelinje, der hedder minus 30 grader. Altså, hvis det er varmere end minus 30, hvis man kan tale om varme så er det sådan set okay, men hvis det bliver mindre end 30 minus grader, så forsøger kulden faktisk at slå dig ihjel. Kan du prøve at forklare, hvad du mener med det? Altså, jeg ved, at Sirius-ekspeditionen, de regner med cirka 10-14 dages tilvænning. Kroppen har brug for tilvænning, og derefter, så er man ligesom, så er det det. Altså, så er man i rytmen, og så går det. Når temperaturen er op til eller ned til minus 30, så går det okay. Men under minus 30, altså den luft, vi suger ind, som er så kold, at den faktisk vil afkøle kroppen indenfra, er utrolig ubehageligt. Alt bliver meget, meget svært. Altså, du skal passe på. Man tager tøjet på om morgenen inde i teltet, og så går man ud i det her. Men der kan jo opstå ting undervejs. Man kan have dårlig mave, skal pludselig på toilettet. Kan være en udfordring, en snørebånd. Altså simpelthen fordi, at man jo så dermed blotter sin hud, og så kan man få forfrysninger faktisk med det samme. Det kommer lige med det samme. Altså, vi havde på den sidste del af vores ekspedition ned til minus 37 grader, og så i tillæg fuld storm. Så det vil sige, med chillfaktoren, så bliver det sgu minus 50? Ja, noget den ting. Så der skal du ikke have bar hud ret længe. Og ligesom det første, man siger, det er, får du en forfrysning på bar hud, så det første, det er, at du skal ud af kulden, væk fra kulden, ind i varmen. Og den mulighed har vi jo ikke. Mm. Så der må du sørge for at få varmet det op, det forfrosne område op under armen. Eller... Og du har taget lidt af dit udstyr med. Det er den jakke, som du vandrede i, det vil sige, når I stod på ski i løbet af dagen, og der havde du faktisk bare undertøj indenunder, og så var det her ligesom sådan en jakke, der var beskyttet for vinden, simpelthen fordi, at I svedte så meget, så den her kulde, eller den her sveden skulle på en eller anden måde fra kroppen. Ja, så man fryser jo selvfølgelig meget, når man står stille. Men når man kommer i gang og trækker en 120 kilos pulk, eller for Henry Worsley var det jo faktisk en 150 kilos pulk, så når du kommer i gang, så begynder kroppen at svede, og så åbner du op her. Og der er det vigtigt kun at have en skald på, som tager vinden, og så har du undertøjet indenunder. Så man skal ture og klæde sig koldt, fordi du kommer til at svede. Og så når man så kommer ind i teltet om aftenen, så tager man så den store jakke på. Og her der kan man også se, at dine handsker, det er sådan en speciel syd, du selv har lavet herude. Der er skiundertøj, der er en inderhandske, så er der en uldhandske, og så er der lidt ekstra her. Der er fire handsker i en her, ikke? Ja. Du mistede faktisk din store tykke jakke, altså den, du skulle på, når du var færdig med at vandre, på et tidspunkt 12 dage før ekspeditionen sluttede. Ja. Det var ved at koste dig livet. Hvorfor det? Ja, altså jeg... Den her jakke, det var en dum fejl. Jeg fik ikke efter pausen lukket min pulk ordentligt, og den her velcro-tape og rem, som holdt pulken fast, det blæste op i stormen, og min dunjakke blev suget ud. Og det gjorde jo, at jeg manglede den her dunjakke i pauserne. Så jeg havde en lille vest, jeg kunne syle et stof på, men den frøs jeg meget i. Mm. Og jeg tabte alt for meget vægt for hurtigt på den sidste del af ekspeditionen.
Og det gav så yderligere udmattelse, og kroppen blev yderligere udtæret. Vi kan faktisk se, før og efter billedet, havde du endt med at tabe dig 23 kilo på den her tur, og da du blev konsulteret af læger, da du kom hjem til Danmark, der sagde de faktisk til dig, at den skulle ikke have varet en uge mere, den her tur, fordi så var du død. Ja. Hvordan var det at nå det der mål efter de der par 50 dage? Hvordan var det at stå der på Sydpolen planflade? Alle mennesker har jo prøvet det her med at sætte sig selv et mål, og så opnå målet, og den her følelse af lykke, at man har opnået det, man har gået efter. Og Christian, jeg havde haft en hård forberedelse til turen. Turen kostede 2 millioner kroner, rigtig mange penge. Vi havde nået at blive meget uvenner undervejs, men vi havde fundet sammen igen, og det hele var lykkedes for os. Så det var en sand lykkefølelse at komme frem til. Og det kan vi jo se billeder af her. Altså en fuldkommen fantastisk og fascinerende tur, men jo altså også ekstremt farlig. Så farlig, at den jo altså kostede den britiske eventyrer Henry Worsley livet. Du overlevede heldigvis og kunne være her til morgen og fortælle den fascinerende historie. Greg Gersø, tak fordi du kom. Tak. Her i køkkenet, der er vi i gang med at lave